alle sammen, nu skal vi til at vise jer et hoverboard-video. Det her bliver som min første video, og det er jeg også glad for, fordi jeg laver det med et hoverboard. Det er første gang. For det første, jeg skal lige præsentere, jeg er Bilal Hilde, og min halvbror her, han 2 sekunder. Det er så Kartal, som ja. I må meget gerne abonnere ham. Så ja, nu skal vi tilbage. Men ja, et hoverboard. Nu skal vi lære, hvordan man kommer op på det, og hvordan man kører det. Jeg har faktisk lært det allerede. For det første, man sætter foden op, hvor I nu gerne vil have den. Og så skal I skynde jer så hurtigt I kan, op med den anden fod. Og på den måde, så kan I stå. Ja, det her det er jo kun at stå. Men I skal jo selvfølgelig lære at køre på den. Det første man skal, hvis man gerne vil lære det, det kan godt være, at man står og gør sådan her mange gange. Men det er fordi, at man er nybegynder. Så hvis man for eksempel gør ligesom min halvbror gør lige nu, så er det faktisk godt nok. I skal først læne jer fremad med fødderne. Det er forlæns. Hvis I gerne vil bagud, så gør jeg sådan her. Som I kan se, jeg bevæger næsten aldrig mine fødder. Hvis I gerne vil til venstre, så er det jeres højre fod, der skal være mest tryk på. Hvis I gerne vil til højre, så er det jeres venstre fod, der skal mest tryk på. På den måde, der kan I dreje rundt. Og som I kan se, baglæns, foran, højre, venstre. Det er jo godt klart. Så held og lykke, siger jeg. Og abonner til min kanal. Hej.